Hvad hedder du? Det ved du sgu da godt. Vi skal spørge om. Det var Mikkel. Hvor gammel er du? 20. Kan du lide at gå på edarmen? Ja, det er fint. Hvad er dit yndlingsdyr? Mit yndlingsdyr, Ja. det er nok en hund. Hvor meget vejer du? Det ved jeg sgu ikke. 70 kilo. Hvad er det første, du tænker på, når jeg siger is, ferie, penge, Afghanistan 6? Jeg tænker, at du er ikke helt rask. Det ved du ikke. Nej. Prøv lige at sige det igen. Hvad er det første, du tænker på, når jeg siger is, ferie, penge, Afghanistan 6? Altså, det gør, at du er helt væk. Det gør jeg virkelig. Nu falder jeg ikke noget af det der. Jeg tror bare, vi går videre. Hvad foretrækker du? Rosa eller orkidé? Hvad? Rosalok i det? Ja, rosa eller orkidé? Hvad du foretrækker? Rosalok i det? Ja. Jamen, orkideer, det er sgu da noget med roser at gøre. Jamen, hvad foretrækker du? Det er sgu ikke. Dit kælenavn? Noget kælenavn. Og sgu noget kælenavn. Kan du lide at lugte til dine egne prutter? Nej, det kan jeg ikke. Kan du lide andres prutter? Nej, det kan jeg satme heller ikke. Din yndlingsfilm? Jeg har mange. Hvem er den bedste lærer? Jeg er nok en kontaktlærer. Helle Arns. Hvad vil du helst se i livet, mennesker eller dyr? Hvad? Hvad du helst vil se, mennesker eller dyr? Jeg helst vil se mennesker eller dyr. Ja. Ja, nok helst mennesker. Jeg ved ikke. Elsker du lugten af brugte underbukser? Nej. Jeg plejer ikke for mig at lugte til min egen underbukser, som der er sammen med. Hvad er bedst? Give eller få? Gaver? Ja. At få. Spiser du din egen bussemand, når du piller næse? Nej, for jeg piller den næse. Hvad kan du bedst lide, jul eller påsken? Jul. Hvor dyre er de gaver, du køber? Jeg er på kontanthjælp, så det er ikke særlig dyrt.